ligne Justin Bieber, selvom han er grim, men han scorer mange lækre damer. Jeg vil gerne ligne Kim Ovek for Olympus, fordi han er mit idol. Vi vil gerne lade Beyoncé. Hun er rigtig, rigtig pæn. Ja, og lækker. Jeg vil gerne ligne Rihanna, fordi at, hun har en flot krop, og hun er bare perfekt. Og jeg vil vælge Justin Timberlake, for han er god til at synge, og ja, han er meget pæn, ja. Han er en pæn... Og jeg vil vælge Arnold Schwarzenegger, i hvert fald som han så ud for et par år siden. Arnold Schwarzenegger er i dag, hvis man klikker ind på de danske netaviser, den mest læste overhovedet. The Terminator er kommet i modvind. Han er kommet ud der, hvor han ikke kan bunde. Han har indrømmet over for sin kone, at han har fået et barn med hushjælpen. Og det var, skal jeg hilse at sige, fruen ikke særlig tilfreds med. God aften, Elisa Lykke. God aften. Hun svarede prompte igen. Au, au, au. Det er altså også en grimmert. En hushjælp, som har arbejdet for dem i 20 år, ja, som har gået og skiftet bleer på deres børn, har altså så også skiftet nogle andre laner i det hus sammen med Arnold. Vi skal prøve at forestille os situationen, fordi Arnold og Maria, hans kone, bor her, og hushjælpen bor formentlig også i huset, og konen har jo fulgt med i Marias graviditet også. Og... ja, og samtidig så må man jo... ud fra hvad det er, Arnold jo ligesom har tilstået, så har de jo haft et forhold kørende i stort set alle de her år, som jo så har udmøntet i et barn for 10 år siden. Elisa, er det noget, vi ved, eller er det noget, vi gætter på? Det er noget, vi bestemt ved, fordi vi har det jo fra hestens egen mund. Arnold Schwarzenegger har jo i dag sendt en pressemeddelelse ud, hvor han jo rent faktisk går fuldstændig til fadet og fortæller, at det er ham, der skal påtage sig skylden, og han vil gerne have, at familien ligesom får ro og fred, og at han har et barn på 10 år sammen med den her hushjælp. Og det beklager han dybt. Det er jo blevet det nye, at man bare går ud og siger undskyld, ligesom Tiger Woods gjorde, så regner man med, at alt er for let. Det tror jeg så ikke, det er i det her tilfælde. En god tung undskyldning. Ja, det må man sige. Og der er ikke rigtig noget at gøre. Jeg tror ikke på, at det her ægteskab kommer til. Der er ikke nogen Maria Shriver, der kommer tilbage her. Nej, det er vel slået rimelig fast. Arnold, han har jo været kendt tidligere også som lidt af en damernes ven. Kan man ikke godt sige det sådan med lidt gammeldags udtryk? Det må man sige. Rent faktisk helt tilbage i 83, der havde han mødt Maria Shriver, og der lavede han jo blandt andet filmen Red Sonja med vores danske skuespillerinde Birgitte Nielsen. Ja. Birgitte Nielsen. Og de havde jo rent faktisk en affære kørende, og i Birgitte Nielsens bog, som hedder Mit Liv, der beskriver hun jo rent faktisk, at hun har den her affære med Arnold, imens han har en helt skøn, smuk kvinde, som han senere hen gifter sig med. Og der skal man jo ikke være det stiveste strå på marken for at finde ud af, hvem Arnold Schwarzenegger egentlig været gift med. Lige præcis. Så det, han har altid været en skørtejæger, og der har i de her sådan 25 år, de har været gift, faktisk været utrolig mange rygter, men de er altid blevet manet i jorden. Mm. Måske er hushjælpen. Ja, måske hun, det er hende, der har taget telefonen og sagde, det passer ikke. Nej, lige det passer præcis. Ikke. Nemlig. Arnold, han har jo haft, kan man sige, en af de vildeste karriere overhovedet. Altså starter som østrigsk bodybuilder, kommer over og bliver Hollywood-stjerne, bliver guvernør for en af de største økonomier i verden, nemlig Californiens økonomi. Hvordan ligger banen for Arnold Schwarzenegger lige nu? Jamen altså, banen nu, det er jo, at han stort set nok kun kan komme tilbage til sit skuespil. Han har jo trukket sig som guvernør, og han har jo rent faktisk, det er en drengedrøm, han havde. Han ønskede jo at være den nye Ronald Reagan, helt tilbage, da han var teenager. Elskede at lave film, men det var politikken, han ville. Så man kan sige, det har han fået lov til. Og nu tror jeg, at han har penge nok. Jeg tror, han vil trække sig tilbage, og så tror jeg simpelthen, at han vil dyrke sit aldrende skuespil igen. Spørgsmålet er jo også, hvordan amerikanerne så har det med ham. Fordi amerikanerne er jo lidt mere sippede, kan man sige, end vi ofte er her i Skandinavien. For ikke at sige dobbeltmoralske. Ja. Hvordan takler de sådan en utroskabssag med barn? Jeg tror faktisk, at nu er det Californien, og det er jo ikke helt deres egen. Arnold er jo østrig, altså jeg tror godt, de kan tage ham ud i strakt arm og så sige, jamen det her, det er egentlig okay. Også fordi der er jo ikke nogen politisk skandale nu. Han er ikke guvernør. Så nu er han igen det der lidt kulørte, og vi har jo set det med Tiger Woods, og vi har jo set det med andre, Charlie Sheen. Der er en form for tilgivelse, specielt hos mændene, har jeg lagt mærke til. Så han er tilbage i Hawaii-skjorten. Spørgsmålet er, om han er tilbage på lærredet også, fordi det har han jo ytret ønsker om, at han måske godt kunne finde på at gå tilbage som... og det vil så blive en lidt aldrende actionhelt. Men i 2010 er han faktisk med i den her film, som hedder The Expendables. Ja. Lad os lige prøve at se et klip. Ja. So you want guys that gone? I want him dead. Or he takes his little army. Only an idiot would do this job. How much? No, like I said. I'm busy anyway, so... Give this job to my friend here. He loves playing in the jungle, right? Right. That's right. Hey, why don't we have dinner? Sure, when?
1000 years. Og der er også plads til tilgivelse. Sylvester har jo været gift med Gitte Nielsen, ja, som Arnold har haft en affære med, men de står jo her, og tilsyneladende gode venner, og kan godt spille sammen. Ja, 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 men der er ikke noget. Altså, den film, det var jo så ikke en, som sådan ligesom går over i historien. Det var altså, jeg tror, han sammenlagte med i den film i 7 minutter. Mm-hmm. Men man kan sige, det er det sidste, han har lavet, og han har jo ligesom banet vejen, for han gerne vil lave noget andet. Så måske, at vi ser en Terminator mere, hvor han kommer tilbage som en gammel robot, eller jeg ved ikke rigtig, hvordan og hvorledes han kommer til. Men jeg tror, vi skal regne med at se mere til ham. Nu kommer der måske lige et års pause, og det er jo klogt af ham. Han har været ude selv og ligesom fortælle den her historie, sådan, så der ikke er nogen kvinder eller hushjælpen ikke kan tjene penge i et sladderblad, et amerikansk sladderblad. Så han har været smart, og jeg tror, vi kommer til at se masser af mere Arnold på lageret. Og lige nu ser vi i hvert fald masser til ham i sladderbladene over hele verden, for den her historie, den ruller hen over alle forsiderne netop i disse dage. Elisa, tusind tak for besøget. Tak fordi jeg måtte komme.